Jeg skal her prøve at vise, hvordan man færdiggør en side til at flytte over på en ny server, og hvordan man gør det. Undervejs så vil jeg også fortælle lidt om Child Theme, og det er egentlig der, vi starter. Fordi hvorfor have et Child Theme? Jeg hopper lige over bagved i min administration. I øvrigt, så sådan en WordPress-installation, den kan hurtigt være se lidt træls ud. Vidste du, at du kan ændre en del ting på dit udseende? Der er altid sådan en lille dimmer heroppe, der hedder skærmindstillinger. Og der kan du slå ting til og fra. Så hvis du gerne vil have et helt rent kontrolpanel at kigge på, sådan gør det. Et child theme. Hvorfor? Fordi ind under temaer, så har vi vores Divi-tema her. Det står til, at skal opdateres, og det gør Divi-temaer jo tit. Og det er kun godt. Men jeg vil ikke lige opdatere lige nu, fordi vi skal lige prøve at kigge på Child Theme først. Hvis nu jeg lavede, ikke havde mit Child Theme, og hvis nu jeg lavede ændringer på nogle af filerne i mit Divi-tema, så næste gang det bliver opdateret, så vil de her ændringer blive slettet. Og det vil jeg bemærke, at det er ikke ændringer, som du laver i modulerne, eller som du laver i Divis temaindstillinger hernede. Det er kun ændringer, som du laver i Divis egne filer, men det kan indimellem være nødvendigt. Og langt, langt de fleste tilfælde, hvor det er nødvendigt, så er det også bragende godt og enormt effektivt. Og hvis du lærer at bruge det, kan du faktisk indimellem også bruge det på en måde, så du sparer nogle plugin-installationer, og det vil man gerne, for plugins kan være med til at give en, kan man sige, en dårlig kodet side. Godt. Det her child theme, som jeg har her, det er ligesom trukket ned over min Divi-installation som en hat, der beskytter den, eller beskytter de ændringer, som jeg laver, når temaet bliver opdateret. Hvad består child theme af? Child theme består i alt væsentligt af nogle filer, som ligger i en mappe på serveren, og man uploader det og aktiverer det præcis, som var det et tema. Nede i editoren her kan vi se, hvad indeholder sådan et child theme så. Det her indeholder 4, og faktisk er det 5 filer, fordi der ligger en billedefil også, men den ligger ude på serveren og kan ikke ses her. Der ligger style CSS, så ligger der functions PHP. Det er de to nødvendige. Så har jeg nogle ændringer, som jeg laver til footer PHP. Jeg har noget, der hedder footer custom, som jo er stadig forkert, det er lige meget den her sammenhæng. De to væsentlige, til style CSS, det er functions PHP. Style CSS fortæller WordPress, når WordPress opererer siden, at det er et child theme, som er lavet af yours truly, og den template, der er på temaet, det er Divi. Så i alt væsentligt får WordPress at vide, vi har at gøre med et tema her, som bruger en template, så når du kommer til at skal rendere den her side, så kigger du i temaet her, i child-teamet, og hvis ikke du kan finde det, du søger for at kan generere hjemmesiden, altså alt det, der har med Divi at gøre, så skal du gå ned i mappen, der hedder Divi, og finde resten. Udover style CSS, så ligger der også den hedder functions PHP. Og functions PHP indeholder i sin rå form det her. Jeg fortæller, at den skal tilføje en action, som gør, at det stylesheet, som Divi selv har, parent style i template directory, altså temaets template, Divis directory, skal den finde en fil, der hedder style CSS. Og i den fil, der ligger der en hel masse andre beskeder, der gør, at siden bliver drevet og bliver sat i gang. Godt. Så har jeg tilføjet nogle forskellige ting, det var det, man lige ændrede før. Jeg har tilføjet en lille smule, som gør noget fornuftigt for sidens afvikling og sidens vurdering i blandt andet Pingdom Tools eller Getmetrics eller hvad de hedder. Det har noget med hastighed og kvaliteten af siden og sidens afvikling at gøre. Så oplever jeg tit, at når man sidder og arbejder med sådan en side og siderne og indlæggene, at så bliver der gemt en hel masse af det, der hedder revisions, som
er nogle, er nogle, kan man sige, nogle klader, nogle kladeeksempler, som, som bliver gemt, fordi hver gang du laver en update på en side, som du sidder og arbejder på, så bliver der gemt en lille kopi af den, du kom fra. Så du har mulighed for at gå tilbage nogle steps, hvis du gerne vil tilbage til noget, som du lavede for 10-15 omgange siden, som du egentlig synes var federe. Jo flere du får de der revisions, jo tungere bliver din side at afvikle. Personligt vil jeg hellere have, at tingene afvikler hurtigere, og så kan jeg lave om, hvis jeg synes, at der er noget, som ser forkert ud i forhold til det, det gjorde for 5, 6, 7, 8, 10 update gange siden. Så jeg har sat den her revision ting ind, og jeg har sat den til at kunne gemme 3. Hvis du bruger den her idé, så kan du ændre det der tal til 0, du kan ændre det til 10 eller 20, afhængig af hvor mange klader du gerne vil have tilbage. Godt. Afviklingen af Divi, både på bagved, men også den visual builder, kan give, at der bliver samlet noget op, en del kode op i din browser, som gør, at det også bliver en lille smule langsomt at arbejde med. Så der har jeg installeret i mit child theme en knap funktion, sådan en clear cache funktion, som en af Divi-brugerne på en af de internationale user groups har konstrueret, som i al væsentligt bare er en knap, der bliver koblet på ind i Divi. Klikker på den, så bliver cachen i browseren tømt. Og har du lyst til at have sådan et child theme, som er nemt, så skal jeg nok sørge for, at der er et download link. Det bliver kommet på som tekst her til slut i den her video. Så kan du hente det child theme, som jeg bruger her i sin rå form. Godt. Jeg skal gøre min side færdig, og den er næsten færdig. Jeg skal bare lige have skiftet logoet, så er den egentlig klar til at blive pakket og flyttet til den server, hvor den skal ligge på. Jeg skal lige skifte logo, hopper ned i Team Options, går ind og uploader mit logo, og der har jeg en mappe her med logo på. Den trækker jeg lige min SVG om. Jeg kan godt lide at bruge SVG til logoer, fordi de er sådan en form for vektorgrafik og fuldskalerbare. Hvad sker der? Man kan ikke uploade SVG, at det er ikke tilladt af sikkerhedsmæssige årsager. Men det er kun mig, der kommer til at redigere på den her side, så det vil jeg gerne tillade. Så er det godt, jeg har mit child theme. Godt, jeg har min functions PHP. Fordi i functions PHP, man kan godt få et plugin til det her, men der er ikke nogen grund til et plugin, når det bare er 3 linjer, 4 linjer måske, at det drejer sig om. Hvis lige prøver at hoppe over på den her, så er den snippet, der skal bruges for at tillade brugen af SVG-filer på WordPress-site. Det ser sådan her ud. Man kan google sig til den snippet, man kan se WordPress allow SVG, og så kommer man ind til en fyr, der fortæller lidt om det, og lige stiller de her linjers kode til ordentlighed. Godt. Opdater fil. Gå tilbage til Divi, Theme Options, og upload. Upload. Vælg. Nu smider den op. Der er ikke noget preview på SVG-filer, men jeg ved, at det er mit logo, så no sweat. Sæt adres logo. Gem. På knappen herop. Gå over på forsiden og sige genindlæs. Der ligger mit logo. Nice and easy. Og det var jo fint at have den mulighed og til at stoppe det ind via functions PHP. Hvis ikke man skal uploade flere SVG-filer, så kan man efter endt opgave, så kan man lige hoppe ind i Functions igen, hvis ikke man vil risikere noget, og lige sige Add SVG, eller fjerner vi, og sige Opdater. Og så er den ude igen, så kan det ikke uploades flere SVG-filer til site, medmindre du kopierer koden ind en gang mere. Godt. Og så er siden klar til at flytte, eller det vil sige, man kan lige smide et indlæg på, som kommer til at ligge tilgængeligt her under seneste indlæg. Det fungerer ikke på nuværende tidspunkt, fordi vi skal lige omkring functions PHP igen. Jeg har en snippet her, som gør det muligt at lave et link som det her, som til enhver tid viser det seneste indlæg.
Det var et spørgsmål i DV User Group'en, som fik mig til at finde sådan en frem. Og hvis man lige går og siger redigere tema, så er vi inde i vores functions PHP. Hvis jeg smider den ind, opdater. Det som koden her gør, uden at gå i fuldstændig nørdede detaljer, det er, at den går ind og fortæller WordPress, at den ud af alt det her kode skal tage det link i menuen, som har en URL, der hedder hashtag latest post, og lave det om til den URL, som rent faktisk er latest post. Prøv at se, hvordan den fungerer. Jeg har et indlæg forberedt her. Det eneste, der lige skal gøres, den lige skal lige sættes til at være udgivet og opdateret. Den hedder mit nye indlæg. Så med et menupunkt, som hedder seneste indlæg, hvor URL'en er latest post. Menutitlen, den bestemmer du selv. Gemmer vi. Så har jeg nu heroppe en menu, der hedder seneste indlæg. Når jeg klikker på den, så kommer jeg til det indlæg. Det hedder mit nye indlæg. Det er topsmart. Hvis jeg så lige laver mit nye indlæg, og siger, at jeg vil gerne tilføje et helt nyt. Mit nyeste. Jeg smider lige noget mumlekode ned og går over på hjemmesiden igen. Så vil det seneste indlæg nu være mit nyeste indlæg. Det er smart. Og dermed er min side færdig. Klar til at migrere. Hvordan gør jeg så det? Der er flere forskellige måder at gøre det på, og der er også en del religion omkring det. I min bog er der en ting, som fungerer fuldstændig steady og smooth. Det er det plugin, der hedder Backup Body. Backup Body er ganske vist et betalt plugin, men hvis du laver jævnligt hjemmesider, du har brug for at flytte, og du har brug for at have nogle backup-procedurer på, sådan at du altid har backup, så er Backup Body afgjort mit to-go til det. Man kan lave forskellige backup-former. Jeg vil ikke gå ind i, hvordan du stiller det op, men jeg laver lige det, der hedder en complete backup. Det tager ikke særlig lang tid, fordi sitet er ikke særlig stort. Så er min backup, body backup færdig, og jeg kan sige download backup file. Den fil skal vi have over på FTP'en, og der er jeg klar med en map på mit nye site, som hedder Bales Tips. Uh-huh. Vi tager backup-filen, trækker vi lige ned i FTP-programmet og uploader. Man kan også inden fra Unios kontrolpanel eller One, eller hvem man nu har inden for kontrolpanelet, kan man ofte også få adgang til filerne der, og så lige uploade dem. Og det er jo væsentligt. Der er flere, som bruger en et-klik, one-click installation af WordPress direkte fra webhotellet. Det anbefaler jeg ikke, at man gør. Faktisk så alle mine sider bliver startet op med en backup af en basisinstallation, som jeg har. Så trækker jeg bare en backup op, og installerer den backup. Så har jeg WordPress installeret med det samme. Jeg har Divi med mine standardindstillinger, som jeg gerne vil have dem installeret med det samme. Jeg har de forskellige plugins, som jeg også gerne vil have og kan lide at bruge, installeret med det samme. Så alle mine basis settings er med et hurtigt hook installeret, og det tager ikke særlig lang tid. Det som jeg gjorde, jeg lavede en backup i Backup Body, så skal jeg lige ned og sige Restore Migrate, fordi jeg skal hente en lille fil, som skal bruges til den her migrering. Den vil gerne have et password, og det ligger godt for fingrene lige at tage den. Og det må jeg gerne se, der er ikke noget hus på huset, det er det eneste sted overhovedet, jeg bruger den. Den fil trækker jeg lige herover. Så har jeg downloadet den efterhånden mange gange, så den ligger i min overførselsmappe, og så får den lige sådan en nummerering. Den skal jeg ikke bruge. Jeg skal bruge det her. Så jeg lige at kopiere, fordi det, som jeg gør, når jeg så skal installere den, jeg går lige oven på den der. Så laver jeg en skråstreg. Skal der ikke lave 7-tal? Så laver jeg en skråstreg,
og kalder den POP-fil, der hedder import body. Sådan, så kører det. Det eneste sted, man så skal bruge det password, som jeg lavede lige før, det er her. Vil du gerne gøre det, som du var i gang i? Ja, det vil jeg gerne. Restore backup, både filer og database. Og det er det smarte. Den tager filerne og databasen og smider ind på en og samme gang. Restore backup. Så er der nogle forskellige ting her, og der er en del af det, som vil være masket af, fordi der er ikke nogen grund til at fortælle, hvad mine serveradresser og mine passwords og sådan noget er. Men i denne her række, der står database server, database navn, username, password og et prefix. Prefix er væsentligt, men lige tilbage til, hvad det er. Jeg skal så herover fortælle i denne her række den nye sides database server, navn, username og password. Det får man typisk i et brev eller et adgangskode, en mail fra sin webudbyder, sit webhotel. Mit, det ligger her. Og det er også masket af, der er ikke nogen grund til at vide de ting også. Men der vil der så typisk stå, blandt andet noget med nogle generelle informationer og min konto, oplysning og så videre ind til 100 euro på det her. Og der står også nogle MySQL-oplysninger, det er dem, jeg skal bruge, som tager simpelthen og kopierer. Sætter du dem ind herovre. Så er der database prefix. Du kan have flere forskellige sites kørende i nogle subdomæner på på dit webhotel. Det er lidt afhængigt af, hvad du har købt og hvordan det er installeret, men du kan i princippet have flere forskellige sites kørende. Når du har det, så kan du adressere det pågældende sites ned til filer i databasen ved hjælp af det, der hedder et database prefix. Det er, kan man sige, hvis man forestiller sig, at databasen det er Nørregade i Viborg, så er mit site nummer 1, den ligger på Nørregade 1, mit site nummer 2, det ligger på Nørregade 2, mit site nummer 3, det ligger på, you got the point. På samme måde er det med sites her, så det database prefix, som er på min test opsætning her, med på det site, som jeg skal flytte, den hedder divitest_18_. Det er min måde at gøre det på, så har jeg styr på, hvad det er for nogle forskellige tabeller, der ligger i databasen. Hvordan ser sådan en database ud egentlig fra starten af? Jo, den er tom. Altså man ikke andet end bare en reference til balis.dips_db. Tilbage på den her. Jeg vil gerne slette eksisterende database. Jeg vil i hvert fald gerne slette det, der har den matchende prefix. Jeg skal lige ændre mit prefix også til at være noget, som er lidt sjovt. Tips. _1_. Next. Ja, jeg vil gerne proceede med det her prefix. Så er der mulighed for, hvis man laver en helt ren installation, at sige delete all. Hvis du er sikker på, at der i din database ikke er noget, du skal gemme, så kan der være en god idé i at klikke på delete all. For en advarsel, du skal bruge det med forsigtighed. Jeg ved, at den her database er tom, så det har jeg ikke noget imod, så kan vi nemlig se, hvordan det foregår. Den vil nemlig, så i sammenhængen, så vil den gå ind og slette alle de tabeller, som måtte ligge i databasen. Og hvis du har flere sites liggende på serveren, så vil du ikke det. Vi vil gerne nu. Jeg har givet min adresse, Nørregade 1, eller tips_1. Fortalt, den skal bruge slette matchende prefix, next step. Så ved jeg nu, at der er lavet en flytning fra en gammel url til en ny url. Den har jeg mulighed for at ændre, men det vil jeg ikke. Next step. Kører den lige databasen igen og fortæller nu, er vi klar til at gå. Skal jeg sætte søgemaskiner til at give tilladelse til, at søgemaskiner kan indeksere? Nej, jeg vil gerne have, at den skal være private. Hvis nu, at den skulle være offentlig, så kunne man sætte den til at sige, ja, det må du gerne. Ja, der.
Skal jeg rydde op for dig? Skal jeg slette det her CIP-arkiv osv. osv. osv.? Ja, det må du gerne. Det har jeg ikke mere brug til. Væk med det. Så kører den helt lyn igen. Så vi prøver at hoppe over og se progress på vores database. Vi skal lige prøve at lave en opdatering. Så kommer alle tabellerne ind fra vores database. Så den vil vi gerne. Og så lægger alle de her og venter på at blive brugt af vores hjemmeside. Så nu er klar. Så vil vi kigge på her. Så på Bales tips, der ligger der nu det her. Med et nyeste indlæg. Woohoo. Og en menu, der ser ud af helvede til. Men basis er i orden, og det fungerer. Kan jeg hoppe ind på den og sige login. Og så er vi på vores backend og kan rode rundt, lige står jeg vil. Og så kan jeg gå ind. Når nu at jeg har installeret mit nye site, så kan jeg gå ind på opdateringer og sige, det skal vi da have gjort. Alle mine plugins, de skal opdateres. Og forestil dig det her, det nu bare var den der blanke, rene installation af WordPress, som jeg fortalte om. Så vil der nu være, lige om et øjeblik, et fuldt opdateret site. Jeg skal lige have opdateret DB også. Så vil der nu være et fuldt opdateret site, og så kan jeg gå ned på min backup body. Der er ikke nogen backups lavet. Og lave en complete backup. Hvorfor gør jeg det nu? Det gør jeg, fordi så har jeg en backup af min fuldstændig rene installation i en opdateret udgave, og når den er færdig med at køre sin backup, så downloader jeg den og gemmer den til, at jeg skal lave en installation af WordPress med Divi til en anden gang, og uploader den sammen med import body, og i løbet af en halv kop kaffes tid, så er jeg good to go med det, jeg nu skal. Det eneste, der bare mangler, det er at gøre Child Team tilgængeligt som download. Jeg har lavet en zip-fil. Den indeholder dette. Screenshot, det er det der famøse billede, som ligger der. Hvis du vil lave det om til noget andet, så træver du det bare ud i Photoshop, eller hvor du nu redigerer dine billeder og laver det om, til hvordan du gerne vil have det til at se ud, og lægger det op igen. Så er det der vil blive vist ind i Divi Style CSS. Den ser sådan her ud. Ikke andet end at det er Divi Child. Hvem har lavet det? Hvor kan man finde mig? Og så er det ellers klar til at putte styles ind, eller ind i Media Queries herunder. Functions.php, det er det samme. Der er kun det første kald, som vi talte om. Så der sker ingenting overhovedet ved at uploade det. Andet end at du har fået den ligesom beskyttende hat nedover de styles, du lægger på, og de ændringer, som du vælger at måtte lave på baggrund af mine eller andres anvisninger i Functions.php, eller uploade CSS til dit style sheet. Jeg kunne passende lige gå ind og sige, at vi laver et indlæg. Divi Child Theme. Her er et til dig. Jeg skal nok lave den pænere og så videre, så det ikke er til at misforstå, men download her. Lav link. Slap op. Badaf. Udgiv. Når du så kommer ind og skal bruge det, så er det jo værd at huske på, at det er så voldsomt smart, at det ligger, hvis ikke du kan finde det andre steder, ligger det lige her på seneste indlæg. Der ligger den. Kan du downloade den. Så kommer ned og lægger hernede. Eller hvor du henter den download, og så kan du bruge det på din Divi-side. Værsgo.